Der er kraftedeme klar. Hvad så alle sammen? Og velkommen til min 10K Stop Special. I dag skal jeg fucking skydes i maven med en kanon. Og jeg har eddermame forberedt mig. Det kan jeg godt fortælle jer. Som I kan se, så er der skydeskive bagved. Og det bliver fucking... Jeg glæder mig til allermest det, jeg glæder mig allermest til. Nu skal jeg lige herovre. Det, jeg glæder mig allermest til, det er at fucking dø i dag. Er I klar til, at jeg skal dø? Lad mig høre sig. Fuck, mand, det bliver så fucking fedt, at vi skal bare ud og fucking skydes i maven. Jeg håber bare, I alle sammen gerne vil se hvad. Og bare husk at give det en masse fucking likes og subs og alt muligt. Jeg har taget min ven med. Han er autoriseret cykelkanon 3000. Og han er en syg gut. Skal vi tage godt imod ham? Lad os gøre det! Jeg har taget min autoriserede cykelkanon 3000 Lansen med. Og Lansen, han fortæller mig, at det er 110% sikkert. Så der er ikke nogen derude, der skal tro, at det her det er ulovligheder, for det er det ikke. Så synes bare, vi skal tage at komme i gang med at blive skudt af helvedes til. Og jeg har taget Lansen med, fordi at, vi lige skal køre nogle testshots her i starten. Så det synes jeg bare, vi skal se lige nu og lige nu. Jeg tænker bare, vi skal se det lige nu. Kommer lige her, lige her. Bærer lige nu. Hvad gør det, Lans? Det er fucking creepy, det der. Fucking piss lort. Det var godt nok ikke i maven, men tak for din 10K. Man kan i hvert fald sige nu, har jeg ramt 10K og blevet ramt, så jeg håber det giver mening. Bare tak fordi jeg følte mig og har subbet på mig, men kan I have det godt, så husk at like og sub og del og like og whatever you want. Så ses vi bare i den næste video. Fuck, man. Nu er det hjemme.